Okay. Jeg giver skæld. Nå, det er ikke det, jeg kalder min seng. Okay, jeg skal nok bringe min seng. Ikke også for min mors skyld. Jeg skal have min mors skyld. Okay. Jeg tror, det går bad. Dejligt bad. Jeg skal i skole. Det var det med dejligt bad. Nu skal jeg til morgenmad af. Jeg tror, jeg tager bagefter. Jeg falder i tiden. Men jeg skulle lige glad. Det var også lige meget. Mor? Hun er ikke engang vågnet. Jeg er vågnet. Okay, så bare hen og spise. Stuebord. Ja, far så dårlig helt der. Mor, far, skat. Au, jeg hænger rigtig meget op i det her seng. Det har lugt, mand. Mor! Nej, far, du gør ikke det samme, vel? Nej, jeg kan ikke noget. Lige søster, så var jeg. Nå, okay. Godt at vide. Jeg kan vel tage morgenmad. Noget. Og I to spiser derhen. Ja, du er så ondt. Hvor er henne? Her. Det har han lidt fældende i dag. Haha, hvor er du bare sjov. Jeg siger jo bare sandheden. Hvad er det? Skat. Hvorfor skulle du også have maden inde på dit ret? Det er god. Haha. Det er bare ikke. Du er bare lige i de. God. Du er også god. Sådan er der mad. Okay, jeg skal slippe mig her. Sætter mig lige hernede. Med lidt plads. Ja. Så der må også. Og stolen. Må du følge ikke ned først. Jeg tror det er på stolen eller sådan. Men det er også lige meget, ikke mor? Ja. Jeg er i live. Det ville være godt, hvis du ikke var her. Jeg er midt. Gå ind og tage noget tøj på. Godt skat, det gør jeg også. Au. Mamma, jeg er med. Ja, så siger du ikke. Hvad skal jeg have på i dag? Der er også hernede. Can't stop the feeling. Got this feeling in my. Jeg skal lige have min solbriller ud. Og jeg skal tage det lang tid. I can't. Hvor skal det tage så lang tid? Jeg skal bare lige hurtigt. Jeg fik det ud! Bare glem det. Det skal jeg vist have ud nu. Alt det jeg skal bruge er herude. Sådan. Jeg rærer mig lige hurtigt. For bossen skal jo med. Denne her tror jeg tager på. Men hvis jeg kan finde ud til den ordentligt på. Vent lidt. What? For helvede. Sådan. Jeg fik den der så. Og så den skal til skole egentlig. Mor, jeg skal til skole nu. Ja.
pappa. Hård skoledag. Men den var alligevel god. Vi skal have ferie i morgen. Au. Jeg vil blive træt. Fortsættes.